Basketligaen på Fancy præsenterer sit samarbejde med NordicBasketball.com. Tøver lidt, når de får bolden. Se der, det er jo ikke en stærk screen her. Fint skud. 3 point. Rundby der. Står de 1-1. Ja. Eller stærkt taget til kurven. Så har vi... Og det er det her. Det er lidt dunket. Det er de skal passe på. Ja. Hvis Horsens først får lov til at løbe på dem, så bliver det en meget, meget lang. Men okay, så kan man jo løbe tilbage. Samme alder, men han er bare blevet ved og få så meget ud af det talent, han har, på grund af hans indstilling. Okay, godt kommet tilbage her. Skidt outlet. Ja, må man sige. Sådan der bak her. 12 sekunder til at spille angreb. Ja. Så det fungerer rigtig godt lige nu. Og vi har fået en masse stærke. Det er lækkert lagt i det der, hva'? Hold da op. Det har mere været presset, der har skabt de seneste point for HC. Ja, ej, det er lækkert, det der. Jamen, det, sådan. Yes. Sådan. Lille toer. Ja, yep. Og Gates, han glemmer sig. Han tager måske en mere. Ja, se, der var pumpfake så til gengæld helt på sin plads. Nej, det synes jeg ikke, der. Jeg synes, det er okay. Jeg synes, når vi nu kigger ned i den anden ende, der lod de nogle lignende spil gå, så skal de også lade den gå ned i den anden ende. Det er godt lagt i, det der. Jeg er lidt spændt på, hvem han giver. Atleter, de har jo et ekstra våben. De kan gøre ting gode igen. Ja, men det er jo ikke det, du skal ty til i sådan en situation. Nej. 3 point til dag. Ja. Så vil de have endnu flere. Så vil de kunne score et hav af point. Godt spillet. Ikke aflevering, ja. Ja, godt spillet. Det er hjørnet, ikke, hvor man kommer til at sætte foden bagud. Det er simpelthen på alle niveauer. Nej. Altså nu må... David er det jo... Det er ikke gjort, det der. Står og sover. Jeg har nogensinde set ham, og jeg har brugt mange timer sammen med ham og set ham spille og coache imod. Ja, men det er vel også, hvad skal man sige... Det ændrer jo hans spil, fordi han også er så atletisk. Ja. Jeg er lidt til de unge spillere derude. Nej, det er faktisk god aflevering, den der. Det er faktisk afleveringen, der... Men ja, det var faktisk lidt atypisk Rungby, det der. Ej, det er godt spil. Godt læst der. Det var da oppe i tide, de fik den ind til ham. Stærkt. Ja, det er stærkt nok, det der. Stærkt læst. Ja. Og så... Ja. Ja, god aflevering. Sådan. Ja, lige præcis. Rigtig fornuftig, og det er dem, der kommer med energien. Godt taget, godt læst. God aflevering. Fint skud. Igen bliver der ikke bokset ud. Ja, lige præcis. Stærk. Når man har det svært mod en zone, så er anden chance det bedste, man kan gøre. Og ved du hvad? Det har de ikke udnyttet. Til gengæld. To. Det synes jeg virkelig har været sløs. Undskyld. 57-63. Godt spillet. Rigtig lidt. Jeg havde set i blok på den der, men han får kom ind på kroppen og tager momentum væk fra ham. Altså afleverer den derind. Okay, så rammer han en træer. Angrebsrebound, du snakkede om. Det går lidt for langsomt, afleveringsspillet, det er ikke? Godt set, det der. Godt svung rundt. Ja, godt svung rundt. Basketliga.